Ekstremt giftigt miljøaffald skal sejles den halve jord rundt fra Australien til Danmark. Nærmere bestemt til forbrændingsanlægget Kommunekemi i Nyborg. Men planen møder modstand. Australien bør selv tage ansvar for sine egne kemikalier, lyder kritikken. Det er herinde på forbrændingsanlægget Kommunekemi i udkanten af Nyborg, at det ekstremt farlige australske miljøaffald efter planen skal destrueres. Op imod 10.000 tons affald skal forbrændes ved meget høje temperaturer. Men en lille gruppe bekymrede, der kalder sig Nej til toksiner i Nyborg, vil ikke finde sig i, at et af verdens mest giftige affaldsstoffer skal brændes i deres. Men vi synes, det vi koncentrerer os om, det er fuldstændig absurde i, at affald fra den anden side af jorden skal fragtes per skib til lille Danmark, som tilbyder at være verdens losseplads. Gruppen har gennem læserbreve forsøgt at råbe politikere og borgere i Nyborg op, og gruppen står ikke alene med kritikken. Også i Danmarks Naturfredningsforening er man kritisk over for de giftige stoffers lange rejse. Men det er jo ikke det eneste sted, man kan gøre det. Faktisk har de jo i Australien selv vurderet, at de godt kunne brænde det af dernede. Og i øvrigt så kan de jo også gøre det i Tyskland, men Tyskland jo har sagt nej til at brænde det af. Og så er det jo lidt underligt, at man i Danmark skynder sig at sige, ja tak, det vil vi gerne her. Og især med den beliggenhed, som Kommunekemi har, lige op og ned af tæt beboelse. Tidligere på dagen snakkede vi med direktør i Kommunekemi, Carsten Fich, der afviser kritikken. Der findes ikke en gennemprøvet løsning i Australien. Derfor synes jeg, det er uansvarligt, at man står med foldede arme og siger, vi vil ikke hjælpe jer, det må I klare selv, siger han. Mette Blix er dog ikke i tvivl om, hvad hun ønsker sig. Lokalt så ønsker vi ikke det her til Nyborg. I morgen torsdag afholder Nyborg Byråd borgermøde om Kommunekemis aftale om at forbrænde det farlige australske miljøaffald.